Jeg tror, altså rejser generelt er noget, jeg er helt vild med. Jeg kan helt vildt godt lide at tage ud. Og det er både visuelt og musikalsk, at jeg sådan finder rigtig meget der. Og film. Jeg ser rigtig mange film. Jeg prøver ikke at se for mange serier, fordi det opsluger bare al ens tid, ikke? Så det prøver jeg sådan at holde lidt på et minimum, men film går jeg vildt meget op i, og elsker specielt sådan smukke, store film, som der har noget visuelt. Og det er ikke altid, at jeg lige bruger det til noget tekstmæssigt, eller bruger det decideret i et cover eller et eller andet, men det spirer bare ind i hovedet på en, og det synes jeg er en vigtig ting, at man bliver inspireret på alle ledere kanter, når man lever af at skrive og bruge sin fantasi. Så jeg ser mange film. Et par stykker, som jeg lige kunne pinde ud, det kunne være Life of Pi, som jeg synes er fed. Slumdog Millionaire. Jeg kan ret godt lide, når det er sådan lidt visuelt vildt smukke, men ikke decideret sådan at det ikke føles som en Hollywood-produktion. At det ikke er sådan en eller anden action et eller andet basker. Jeg kan jo selvfølgelig også godt lide Batman og sådan nogle film. Men der er bare noget med de der andre film, som har et sådan et twist af verden, hvor man også føler lidt, man er ude at rejse på en eller anden måde, når man ser dem. Så jeg er Life of Pi, Slumdog Millionaire og en film, som der virkelig har betydet rigtig, rigtig meget for mig. Den er ved at være lidt gammel efterhånden, men Pans Labyrint, den fangede mig virkelig. Og den har jeg brugt rigtig meget, også i min tekstskrivning. Med hele det her univers, med mit første album, som foregik inden, hvor hele albumet handler om en labyrint. Hele det album er meget filmisk, og det tror jeg, der hentede jeg rigtig meget inspiration i den film. Og selvfølgelig de ting, som jeg gennemgik i mit eget liv i den periode. Så ja, jeg håber også, at folk har lagt mærke til i mine tekster, at de er meget sådan filmiske. Altså det er tit, at jeg prøver med i min sangskrivning at fange et eller andet øjeblik. Lidt som et billede nærmest bare, ikke? Hvor der er en situation, og der er lige sket det her, og den her person håber, der sker det her, og den her et eller andet, og så er der et eller andet der, der bliver skrevet om. Hvor der er et eller andet på spil. Så det er selvfølgelig mere sangskrivning, altså, men visuelt har Pans Labyrint også virkelig gjort en masse for mig. Hvis man ikke har set den, Guillermo del Toro, tjek den ud. Virkelig, virkelig smuk film. Så er der måske nogen, der har lagt mærke til, at jeg sådan godt kan lide silhuetter og sådan. Specielt på mine covers, på Indre By coveret for eksempel er det silhuetter, på i Spildtiden coveret er det silhuetter, på også Tommy Laner coveret er der silhuetter, på når jeg er ude at spille, så snakker jeg rigtig meget med lysmændene om at det hele skal være så, i hvert fald i perioder i koncerten, være helt dæmpet og med baglys, rigtig meget baglys, sådan så man bare ser silhuetten. Det var også en klar visuel ting, som jeg synes, der det fungerer bare virkelig godt og fjerner lidt fokus for mig, på en eller anden måde. Fjerner lidt fokus for mig. Selvfølgelig er det mig, der har lavet musikken og synger sangene, men jeg er ikke spændende. Det er ikke mig, der er spændende. Det er universet, det er følelsen, der er spændende. Det er folk selv og deres historier dernede. Det er de tænker på, når de hører den her sang. Det er det, der er spændende. Det er ikke mit ansigt, egentlig. Så det går jeg rigtig meget op i. Og noget et sted, som faktisk er meget sjovt, jeg kan huske, en af mine venner, jeg havde sagt et eller andet med, at jeg ville være en plov på at et eller andet. Og så sagde han et eller andet, at han synes, at 200 kroner var for lidt, så det ville han ikke et eller andet. Og så havde jeg sådan, men en plov er jo ikke 200 kroner, en plov er jo 500 kroner, og så det er lang tid siden. Og så diskuterede vi lidt om, det var det ene eller det andet, så gik jeg ind på Google, og så skrev jeg plovmand. Fordi at jeg ville finde ud af, om det var en 200 kroner seddel eller en 500 kroner seddel, for jeg var ret sikker på, at det var 500 kroner. Og så
Og så kom der, blandt alle de her 500-kronesedler, så kom der sådan et eller andet sindssygt billede op, som også var sådan meget silhuetagtigt. Og så gik jeg ind og fandt ud af, hvad fanden er det, og hvem har lavet det, og det ene og det andet. Og så fandt jeg frem til, at det var en tegner eller en et eller andet kunsthalløj, som hedder Windy Plowman. Total grineren, og så faldt jeg over alle Helens billeder, og jeg synes, at de var super seje. Nogle af dem er også sådan lidt girly-agtige, men en del af dem er også pisse fede og super seje og sådan drømmende. Og så mailede jeg lidt frem og tilbage med hende, fordi jeg gerne ville have hende til at lave hele mit cover på det første album. Det endte det så ikke med, men hende kommer jeg forhåbentlig til at arbejde sammen med en eller anden dag. Ja, så silhuetterne og sådan noget er vigtigt for mig. Både på covers og i videoer, men også bare når jeg er ude at spille. Men jeg tror, siden jeg har været helt lille, har jeg gået rigtig meget op i det visuelle. Selvfølgelig også i musikken, det er klart. Men også i det visuelle, og jeg har altid haft en total livlig fantasi. Og har altid lidt levet inde i min egen boble. Og det tror jeg generelt, der er mange børn, der gør, selvfølgelig. Og jeg prøver lidt at holde fast i den boble, eller hvad man kan sige, fordi det er sgu vigtigt, og det er vigtigt med det arbejde, jeg har. At man ikke kun er god musikalsk og kan finde på nogle ting, og særligt, men at man også kan opfinde nogle billeder og opfinde nogle situationer og opfinde noget, at ens fantasi kan flyve lidt rundt. Fordi det er i sidste ende der, det hele kommer fra, på en eller anden måde. Ja, så kan jeg huske, at jeg boede et par år i Italien, i Rom, og gik i skole dernede. Og så, fordi min mor havde, hun skulle skrive noget teaterstykke til, eller hun skulle skrive en musical til, ja, om Torvaldsen, en gammel dansk billedhugger, som der boede 40 år af hans liv i Rom. Og så flyttede vi dernede, så gik jeg i skole dernede. Og der var det også, jeg kunne ikke snakke så meget engelsk. Jeg var 6, 7, 8 år gammel deromkring. Og de der andre børn kunne kun tale italiensk. Så det var lidt op ad bakke i starten. Jeg kan huske, at jeg brækkede mig hver morgen på vej til skole og sådan noget, fordi jeg ikke ville hen i den der skole og sådan noget. Heldigvis blev det bedre hen ad vejen, men min måde ligesom at komme lidt ud af alt det der på, det var også ved bare at lade fantasien flyve rundt. Altså, så det har bare altid, siden en ung alder, har det været sådan en, ikke kun sådan en virkelighedsflygt, ikke kun for at flygte fra virkeligheden, men også bare sådan generelt, fordi jeg synes, jeg synes sgu nogle gange, at der kan være smukkere inde i hovedet, end der er i den virkelige verden. Altså, det er på mange måder en kold og nederende og ligegyldig verden, man lever i, ikke? Ikke nu, når det er sommer, men sådan generelt, der vil jeg sige, der har jeg altid, siden jeg var helt lille, haft et eller andet. Altså haft min egen film kørende inde i hovedet. Så jeg tror også derfor, at jeg finder meget de film, som er lidt en anden verden, og er lidt noget for sig. Jeg kan også godt lide at se film om rummet og alt muligt. Hver gang der kommer en eller anden alien-agtig space-adventure-film og sådan noget, så skal jeg altid se det. Jeg elsker Star Wars for eksempel, en kæmpe Star Wars-fan. Så alt hvad der ikke er lige her og håndgribeligt og et eller andet, det er tit noget, jeg falder for. Jo, så er der Gårdbogs Danseskole, som ligger her i København, hvor jeg kender nogen, der er danser og har danset på den danseskole, og de har bare de har et afslutningsshow, og det er der mange danseskoler, der har, og så samler man ligesom folk, og så danser de et eller andet, og noget er lidt mere for forældrenes skyld, og egentlig ikke måske særlig fedt, men så kan børnene ligesom vise, hvad det er, de har lært, ikke? Men på Gårdbogs Danseskole, der tager de den bare altid til sådan next level. Altså, det er nærmest som at tage ind og se et eller andet sindssygt teaterstykke, hvor der ligesom er nogle forskellige akter. Og der er bare nogle af dem er selvfølgelig også lidt børneagtige noget, men der er også nogle af dem, selvom
selvom det bare er amatører, eller hvad det hedder, der danser i, det der i den danske, så Anja Gårdbo, der har den, hun er bare virkelig, virkelig god visuelt. Og både til at finde musik, men også bare hendes altså kostymerne og hvad der sker på scenen, og selvfølgelig også dansen. Det er altid en crazy oplevelse. Og når jeg, så hører man altid nogle stykker musik, som man ikke havde hørt før. Og sådan, så det bliver jeg også meget inspireret af. Og så er der Michael Jackson. Alle hans, og det er stort set, altså, han er min one and only. Så han har inspireret mig rigtig, rigtig meget, også fra jeg var helt lille. Han var sådan den første, der sådan virkelig, måske ud over min mor, men introducerede mig til musikken, som virkelig sådan, og det er også rigtig meget på grund af hans videoer, hvor mange andre kunstnere har en eller anden, så skal de lave en video, og så enten, jamen så det bliver tit bare et eller andet ligegyldigt eller forudsigeligt, som bare lige skal virke, og som bare lige skal være et eller andet folk kan dele på nettet, hvor han tager den bare altid. Altså, selvfølgelig er det også et kæmpe million budgetter, de arbejder med, men der er altid noget særligt i hans videoer. Selvfølgelig Black or White, Remember the Time, Thriller, om man kunne blive ved, men der er også en video som She's Out of My Life, hvor der ikke sker en skid, som ikke har kostet så meget at lave, som bare er en pissegod idé, og som bare er rigtig smuk. Det er bare ham, der sidder på en stol i det her sorte, ingenmandsagtige univers, helt alene. Og så, ja, folk kender den sikkert godt, forhåbentlig. Og den, hvis man kigger på starten af hans video, starten af She's Out of My Life, og så starten af min video, der hedder Over Al Bjerg, til den single, så har den samme start. Resten af videoen minder overhovedet ikke om, og sådan noget, men introen er den samme, og det er klart for at sende en hilsen til ham, som jo bare er kongen. Så både musikalsk og visuelt har han gjort rigtig meget. Jeg tror også, at det er fordi, at han også som artist har, eller det ved jeg, at han har så store visioner omkring det hele, og at han sidder ikke bare og laver noget musik, og så skubber det ud, og så er det det. Han har en hel ting kørende også oven i hovedet, og det kan man virkelig mærke. Og det tror jeg bliver færre og færre, hvad der er artister, som der egentlig har det i dag, fordi det hele går så hurtigt. Og fordi at videoer måske ikke lige så højere i høj grad som dengang. Altså de har ikke lige så stor impact og virkning i dag, fordi at det ikke lige det får måske ikke lige så mange views og så mange delinger mere, som det gjorde engang, hvor der var MTV og hvor der var alle mulige boogie alle mulige andre fjernsynsting, hvor de viste de her videoer. Så dengang betød videoer rigtig meget. Det gør de umiddelbart ikke i dag. Der skal det være en anden slags content, der skal det være lyrikvideoer, eller det skal være alt muligt andet, som er lidt mere hurtigt og lidt for døjeligt. Sådan så det kan få nogle views og blive delt og det ene og det andet. Men jeg tror bare, at jeg tror på den lange bane er det vigtigt som artist at gøre sig nogle tanker omkring, hvad man visuelt også vil ud med. Så det er ikke kun af musikken, der skal tale, men så det bliver et helt univers, eller hvad man kan sige, man ligger ud. Det giver folk et bedre indblik i, hvem man er, og hvad man vil, og hvor man kommer fra, og hvor man vil hen, og, ja, og hvad der sker inde i knolden på en. Så det hele det visuelle betyder også rigtig meget for mig. Jeg elsker alle stadier af ligesom af musikverden, eller hvad man kan sige, hele processen i at få en sang ud. Min klare favorit er klart der, når man sidder med den og laver den, og enten har lavet nogle trommer, som bare virkelig, du ved, og man finder på melodien
Altså det er tit der virkelig er noget magisk, når man ved, at man har den helt rigtige melodi. Jeg er kæmpe sucker for den rigtige melodi. Så det bruger jeg rigtig, rigtig meget tid på. Og ordene selvfølgelig også. Teksten og lyrikken. Den eneste lille del inde i det, som jeg ikke går sådan sindssygt meget op i, men det gør jeg så alligevel, men det er ikke lige det, jeg synes, der er det allermest spændende, det er at få tingene mixet færdigt og skruet og mastereret og sådan noget. Hele det der nørde ting der, det er min storebror så til gengæld helt vild med. Og hans bedste ven, Anders Schumann, som der sidder og mixer og masterer alle mine ting. Så det er sådan deres ting. Der skyder lidt bolden lidt over til dem. Og det er ikke fordi jeg ikke synes det er spændende, og jeg går også meget op i det, og jeg er rigtig meget med i processen, men jeg tror det er fordi den ikke er så kreativ eller sådan, at så er det sådan, så skal der i hvert fald også lige være nogle andre med ind over der. Men hele processen, altså produktionerne og sangskrivningen og melodierne og sådan noget, det er virkelig det jeg nyder mest. Og så selvfølgelig også det, når det er færdigt og kommer ud, og man kan mærke, at folk hører det og er vilde med det. Og sådan, man siger, i dag der foregår alting meget på internettet, og det er bare ligesom et tal på, med streams, hvor mange der nu streamer det, eller hvad pladsen nu ligger på. Det kan jeg godt synes er en lille smule usexet, fordi man ikke rigtig kan mærke, hvem det er der egentlig. Altså, hvem er det egentlig, der sidder og lytter til det her? Jeg synes, der er nogle ting, der går tabt der, men til gengæld så... nu har jeg været væk fra scenerne i et godt stykke tid, så det er først nu her, det sidste stykke tid, at jeg er kommet tilbage igen og er ude at spille rigtig meget. Og det har jeg virkelig savnet. Og jeg har glemt, at jeg havde savnet det. Det var nærmest først, da jeg stod på scenen og for første gang nu her igen, og kunne se folk, der bare stod og sang med fra start til slut. Man kan se, hvad musikken gør ved folk, og at man kan se, hvem den rammer, og så det nyder jeg virkelig, virkelig også, at stå der på scenen. Og der er det jo ikke mere bare min sang. Det er det jo, når jeg sidder der og nørder med det, og sådan. Men når det ligesom er ude, så er det alles, på en eller anden måde. Og det nyder jeg rigtig, rigtig meget. Så både det at skrive sangene, og så være ude og spille, alt det indimellem, det kan godt være lidt kedeligt, men det tager jeg med.